Hej så, velkommen til en ny video i dag. I dag skal vi snakke om... Nej, jeg vil snakke om den her. What the fuck, man? Det er her. Det er en... Fuck? Det er en ting til at skulle lægge op i... Mikkel, han fik en. Mikkel fik en, og så knakke han den. Ja, han er klar, fordi han er så fed. Ja, det skulle lige omvendt, du. Ej, det skulle ikke. Ja. Ja. Hvad er det kort video, det? Nu er den er tættere. I dag skal vi snakke om, at vi skal se, hvem der redigerer. Så smid like. Smid like lige hernede. Smid like lige hernede. Og kommer til at stå der heroppe. Næste video. Hvem er rigtig at lave en video? Det står der. Fordi at, ja, det kommer til at det kan ja. Fortsæt. Jeg skal bare Slet. Mikkel, jeg tager kun den video her, ikke? Ja. Og så lægger jeg den ud på computeren, slet den herfra. Stikker den herud. Ja. Hvordan? Så. Ja. Slet. Så er Mikkel. Så må man slet ikke høre, hvordan den. Men ja, det er bare fordi vi ser redigere videoer, fordi jeg har lagt en video op på min kanal. Så ja, vi ses. Hej.